Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Bilby. Her er vi fat i en super flot og elegant støvlet, lavet i Nubuk, og lavet sådan, at det ligner leopardskin. Den er lavet i den grå leve, som de kalder den. Helt spids snude, meget enkelt i looket, blokhæl, nem at gå på, bløde, fleksible såler under forfoden. Der er lynlås her på indersiden, sidder flot til op omkring anklen, og så er der skinfur i hele støvlen, så den er også dejlig her på indendørs. Har du brug for at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.